sådan som barn så fjernsyn, den der sort-hvide skærm, og så alle de her konflikter ude i den store verden, og ja, jeg var Israel, der var Palæstina-konflikten, og jeg kan huske, at der var sådan mange ting, da jeg var sidst i 60'erne og i 70'erne. Jeg synes, der var meget sådan, der var farligt ude i den store verden. Så kunne jeg sådan blive helt tryg ved, at Anker Jørgensen, han var der. Og for mig, der har han nok altid stået som en mand, der har kæmpet for det lille menneske, men også for retfærdighed og lige muligheder for alle. Hvis der er et menneske, sådan en historisk figur, der har betydet noget for mig, så er det Winston Churchill. Det vil 10 ud af 10 konservative også sige. Han er jo helt den for os. Men for mig er det ikke så meget det politiske, han har lavet. Det var sådan lidt med det personlige. Jeg har læst hans biografier, både den hans søn har skrevet og hans egne memoirer, og jeg har læst hans brevvekslinger, og han fascinerer mig rigtig meget som menneske. Han havde mod. Rigtig meget mod. Han havde integritet. Han stod fast. Han må nok skifte parti et par gange for at få lov at slås for de ting, han troede på. Hvis man gik tilbage i min barndom, mit største problem, det var, at jeg kunne ikke løbe. Jeg løber principielt ikke. Ikke hverken for ansvar eller for noget som helst andet, eller mit ord. Og jeg løber heller ikke fysisk. Og det gav mig problemer i skolegården, fordi når jeg stod i skolegården, og de større drenge de kom, og jeg gravede lidt op over de andre i min klasse, og så de ville provokere en og ville slås og drille lidt, så blev jeg stående og tog slagsmål, og fik også min tisk de første mange år, indtil jeg lærte at slå fra mig. Jeg var ikke særlig verbal dengang. Men jeg tror nok, det er det, man måske kendetegner mig, at jeg står fast og tager min slagsmål. Og det er måske noget, jeg i virkeligheden begrunner Churchill også for. Måske, jeg ikke om han er inspireret, jeg tror faktisk, jeg begyndte på det, før jeg kendte ham. Men det er en meget vigtig egenskab for mig. Mod. Selvom det kommer til at gøre ondt, og selvom det koster, også personligt, selvom det egentlig et eller andet sted er en professionel kamp, hun tager, så tænker jeg på Anja Andersen, som lige fra starten af, uden at ville det, tror jeg egentlig oprindeligt, men bare fordi hun blev nødt til det, har taget nogle enorme kampe, som har betydet meget for mange, også uafhængigt af håndbold. Og ture og gå midt i en kamp, fordi hun synes, der sker noget, der sker en uretfærdighed. Og ture tage sit hold af banen. Hun har kæmpet en kamp for mange, også en kamp, der handler om at ture, være anderledes og ture kæmpe for det, man tror på. For hende er det noget håndboldmæssigt, men for mange andre tror jeg, det har betydet mere. Han sad derinde med hjemmestrikkets perlemorsslips, sjove seler, en mærkelig skjort og noget mærkeligt tøj i det hele taget, og noget fedtet hår og nogle rødfarvede briller. Så sad han lige sådan en lille nisse oppe bag ved katedret og kiggede bare på os, og det gjorde han længe. Begyndte han at sige en masse ting, som vi ikke havde hørt før. Han udfordrede os, og jeg gik faktisk fra at være en, der sloges fysisk i skolegården, til at være et verbalt menneske. Han gav mig faktisk ord, kan man sige. Nogle vil så sige, at han har givet for mange ord. Jeg bruger dem i hvert fald flittigt, og også lidt for hurtigt. Men jeg lærte faktisk at tale, og lærte at forholde mig til ting, og jeg lærte at være kritisk og få min egen holdning. Og jeg deler bestemt ikke værdier med manden i dag, kan ikke forestille mig. Jeg forestiller mig, at vi stemmer vidt forskelligt. Men han lærte i hvert fald at udfordre mig selv, og finde mig selv på en eller anden måde. Det tror jeg var vigtigt. Der er nogle mennesker, som måske ikke siger det højt, men som bare gør ting, fordi det er rigtigt, og fordi det falder dem naturligt at gøre det rigtige altid. Og jeg er så heldig at være gift med hinanden. Så sent som i sidste uge var vi ude at køre en tur med 2 sultne og skrigende unger bag. Og så kommer vi forbi en dame, som er faldet. Vi snakker om ulvetimen og midt i kaos og trafikkaos. Alle er på vej hjem, alle skal have noget at spise. Og så kommer vi forbi en dame, der er faldet.
og har slået benet, og man kan ikke helt se, om hun måske er fuld eller et eller andet. Men min mand slår bremserne ned i den nærmeste sidegade, holder ind og hjælper damen op. Og da han så kan se, at hun er kommet til skade og skal en tur på sygehuset, så vælger han så ikke at ringe efter ambulancen, men i stedet for bliver jeg smidt ud af bilen, så hun kan komme ind, og så han kan køre hende hjem, og så vandrer jeg ned til, hvor hun skulle bo, og regner med, at jeg så skal ind i bilen igen. Men der var så åbenbart ikke nogen hjemme, så vi skal have kørt damen på skadestuen. Og jeg står med 2 sultne børn, og er selv sulten også. Det gør også noget med blodsukkeret. Men må stå ud af bilen med min ene dreng, så vi kan gå hjem, så han kan køre hende på skadestuen. Og vi står uden overtøj i den anden ende af byen, og må gå hjem og grave noget rugbrød frem af skabet, i stedet for at lave mad, for det er efterhånden blevet lidt sent. Så han kan køre damen på skadestuen, og vi får spist og kommer hjem, og alt er fint, men han dukker ikke rigtig op. Fordi han skal jo lige vente på, at damen også er færdig inde på skadestuen. Hvis nu hun skulle få brug for hjælp undervejs, eller skal køres hjem bagefter, det får han så også gjort. Så det går fint alt sammen, og jeg bliver lidt gal undervejs, fordi at jeg står med et sulten barn og er selv sulten, og synes faktisk, at det er lidt egoistisk af ham. Sådan bare at smide os af, og vi fryser, og vi er sultne, og vi gider ikke. Men da jeg så fik noget at spise, så kunne jeg måske godt se, at det han gjorde, det var i virkeligheden bare det, vi alle sammen burde have gjort. Der duftede som sagt altid af brød, da jeg var barn. Og det er sådan en duft, jeg kan genkende i dag. Og jeg kan ikke gå forbi en bagerbutik i dag, uden at jeg sådan lige skal se, om de er gode til at bage brød, om de gør det ordentligt. Og så skal jeg måske også lige helst købe lidt med hjem, hvis jeg er i en anden by. Og så skal jeg altid fortælle min far om det, hvis det er noget, sådan han ved noget om. Da jeg var barn, der havde man en gammel ovn, hvor man stadigvæk brugte de her lange brødstager til at tage brødet ud af en af ovnene med, og det var meget, meget varmt. Det var sådan et sted, hvor man kunne, om vinteren, så kunne man sætte sig ned foran ovnen, hvis det var koldt udenfor. Og det var rigtig hyggeligt at sidde der, så kunne man få sådan en brødskorpe at sidde og gnave i. Når min far bagte sigtebrød, så var enderne altid til overs, som dem fik man, og dem kunne man sidde der og gnave i. Der var altid meget varmt, og det var altid meget trygt i bageriet. Og meget kendetegnet er jo nok, at der var sådan en arbejdsfordeling i mit hjem. Jeg kan huske, at jeg fik engang et brev fra min mor, mens jeg var på lejrskole. Og så siger hun skriver, ja, der er jo ikke så meget nyt herhjemme, vi savner dig. Men ellers, ja, far bager brødet, og jeg sælger det, skrev hun. Så meget rammende, en sætning, som jeg sådan senere har modet mig lidt over via modersorg og fællesskab. For det var jo dybest set det handlede om. Det var jo at tjene til livs opretholdelse, dybest set jo, men samtidig også at beskæftige sig med noget, som var rigtig dejligt. Og inde i butikken, der herskede der jo en lidt anden stemning. Der var jo ikke, kunne man jo ikke bande og svogle over brødet, det var brændt på. Så skulle man jo vise høflighed over for kunderne og tilbageholdenhed. Så det var sådan noget med, at jeg stod sådan og ventede på, at min mor var færdig med at ekspedere. Pænt, og nogle gange så kom der jo en kunde ind, næsten første lige var gået ud, så tænkte man, nu kan jeg ikke snakke med hende alligevel. Men man kunne sådan lige hurtigt sige godmorgen, når hun kom hen til kasseapparatet. Og tit så fik man lige at vide, kan du ikke lige løbe ned til far og høre, om det næste hold rundstykker, de er færdige, om de kommer med ovnen. Og så løb jeg jo pligtskyldigt ned og spurgte ham, om de var færdige. Nej, 5 minutter nu, og så tilbage. Der var 5 minutter endnu. Far skifter gear, og mor tager en smøg. Bølger af røg i natten.
taler stille, og far siger ja, og retter en smule på spejlet. Odin, se det smukkeste sted på Fyn. Som gudernes søn har jeg sneget mig med. De tror, jeg ligger og sover, mens lysene skifter fra hvid til gul. Kommer Bifrost, og her skal vi over. Og Tavlesen flyver med Odin og Frik gennem regnbuens tusinde farver. Og nu er det næsten som om jeg var væk. Måske er det sandt, jeg sover. Odin, se det smukkeste sted på Fyn. Tiden står stille på Middelfartvej. Ledninger stiger og falder. Regnen danser på Tavlesens tag, og jeg mærker, vi snart er fremme. Og bilen den sukker, der faren står ude. Garageporten knirker, og mor tager sin taske og hoster og siger: kom skat, nu er vi hjemme. Odin, se det smukkeste sted. Odin, se det smukkeste sted. Det dejligste sted. Mit sted, det er Fyn. Sammenhæng mellem mening og handling og sådan noget. Ja. Det må du også godt slå på over med mig. Det er kun 4. Og humor.